Jeg har lige noget på hjertet her til jer, der følger siden her. Jeg vil gerne sprede budskabet. Det er ikke tiden, der går, der er din ven. Det er tiden, du udvikler dine hjerneceller, der er din ven. Det er din tid, det her. Alle mennesker, de udvikler sig. Vi er alle sammen i en proces på vej mod en stærkere og bedre udgave af os selv. Så lad det her blive året, hvor du bliver en højere og stærkere udgave af dig selv. Lad være med at lade din fortid stoppe din drømme. Og sige til dig selv, at det er et nyt år. Det vil sige, at det er et nyt dig. Nyt år. Nyt dig. Stop med at bruge tid på, hvad folk siger om dig selv. For det er ikke, hvad de siger, der betyder noget. Det er, hvad du siger om dig selv, der kan tro din fremtid. Du vil aldrig blive slået af, hvad folk de siger om dig. Du vil blive slået af, hvad du siger om dig. Så det handler om at få de gode ting. Jeg vil dedikere den her til dig, som vil arbejde dag og nat for det her. Som vil bruge sin tid og søvn for det her. Hvis du går med fuld kraft efter det, målrettet og klar på udfordringer, og den klassiske blod, sved og tårer, hvis intet kan forhindre dig i at gøre det rigtige konstant, så tro mig, så er der lys for enden af tunnelen. Og tro mig, så opnår du dine drømme. Du har poweren. Det ved jeg. For ellers har du ikke lyttet til den her video. Så vis det, og vis verden det.